en måde kan jeg aldrig lade være med at undres, og da navnlig ikke, når jeg fra broen ser et skib pløje sig vej gennem havet og kæmpe sig frem gennem og op over de store bølger. Denne følelse vokser en mand aldrig fra, havde kaptajnen ved lejlighed sagt. Nu stod forundring mod vild forundring. Forundringen over, at det overhovedet kunne lade sig gøre. Forundringen over, at det så overhovedet kunne gå galt. 2 minutter før skibet sank, gik alt lyset ud. Stedse hurtigere gik skibet fremover. Alt bevægeligt rev sig løs og rutschede klirrende, larmende, tordnende hen over skibet, ned gennem skibet, i vild forsmag på den endelige synken mod dybder større end skibets. Maskiner, flygler, kurvestole, golfkøller, porcelæn, kul, 15.000 flasker ale og stout og musikerne med deres instrumenter. Midt i efteråret, midt i salmen. Og endelig den forreste skorsten i en by af gnister, ører sønderrivende knuste en sværm af svømmere og rejste en bølge, som reddende drev de nærmeste både bort fra suget. Skroget fra den tredje skorsten lodret op i luften. Silhuet skarp mod stjernerne. Gled så tilbage, sank hurtigt, mens alle væsner og genstande på dækket blev strøget af og steg og sank i violerne. Med et skvulp slettede vandmasserne flagstangen i akterstavnen, gled sammen over dette vældige volumen, over Titanic, en malmdråbe i oceanet. Hvilken hemmelighedsfuld, evig uopklaret letargi lå over Californien, som 10 miles borte undrede sig over skibets bevægelser og over raketterne, 8 i tallet som de udklingende spillemandsjale. Klokken 2:20 fastslog styrmanden derovre, at nu var skibet forsvundet. Det var sandt, dog ikke horisontalt bag horisonten, men vertikalt i dybet. Alt, også dette sidste, udlagt på fredeligste vis. Men nærpå fra bådene, de 3 stillestående, drøbbende skruer lodret i vejret, Titanic på vej ned. Som en sort finger, syntes Mrs. Gordon. Som en dykand, mente Mr. Bright. Præsident Ismay bøjede sig over sin åre og ville intet se. Tredje styrmand så på skibet, da det forsvandt, og på sit ur og sagde, klokken er 2:20. De fleste kvinder var forfrosne og lamslåede, dog i enkelte her og der steg sorgen og raseriet springflodsagtigt, da de opdagede, at de var holdt for nar af falsk beroligelse. Og de råbte, ro tilbage, ro tilbage!